Vi er ude i huset med en bunker. Den er helt tilbage fra faktisk før 1. verdenskrig. I omkring 1952, der er en kvinde, der blev slæbt herned, blev voldtaget, fik skåret halsen over og blev bundet til en af de her pæle, vi står ved nu. Og vi har simpelthen tænkt os at tage en K2-måler, MF-måler på pælene, for at se, om vi kan få kontakt, og hun kan få den op i rød på den pæl, hun har sat fast. Ingen kontakt der. Vi prøver den næste pæl. Kvinden, der blev voldtaget og dræbt her og blev bundet fast til pælen. Er det pælen, du blev dræbt ved, går op i rød? Nej, vi prøver videre. Kvinden, der blev dræbt og voldtaget og fik skåret halsen over og blev bundet fast til den her pæl. Hvis det var pælen, Alex står ved nu, så går op i rød. Stik den helt ind. Ja. Man skal op og mærke pælen, den der. Ja, der kom lidt aktivitet lige før. Skide godt. Der var lidt der. Lad os prøve at gå videre til næste. Ja. Og hvis I så med på liveshowet, så så I jo sådan set godt, hvad det er. Vi prøver faktisk at gengive det. Wow. Prøv lige at stoppe en gang. Stop. Vi skal lige spørge dig først. Prøv at stop. Rolig. Tak. Hvis det der pælen, du blev sat fast til, så du fik skåret halsen over til, så går op i rød. Tæt på, men ikke helt op. Startede han med pæl? Ja. Okay. Så det er jo så lidt spændende, fordi i liveshowet, der sagde vi jo, der var det jo den anden derovre. Så lad os prøve lige at gå over til den. Ja. Der var også aktivitet hele tiden. Ja, men det var der også der. Forsvandt det hurtigt? Ja. Kvinden, der blev slået ihjel og voldtaget her. Hvis det der er pælen, så blink op i rød. Sandt. Se, jeg er helt op. Ja, det giver måske et lille udslag. Det er ikke meget. Ja, jeg kom der op på rød, men det var meget kort. Det er ikke kameraet. Kan du give et udslag her, hvis det er her, du er blevet myrdet og voldtaget ved pælen? Lad os prøve at gå over til den igen herovre. Er det ikke den her? Ja. Hvis det der pælen, du blev voldtaget og slået ihjel ved, og blev hængt op til skue, så går vi rød. Helt op. Ja, der kom det helt op rød. Men det er kun kort igen. Se, det var meget specielt, ikke? Så kan vi jo så tage en konklusion af, at måske gerningsmanden har brudt den ene pæl først, og så den anden bagefter. Det ved man aldrig. Psykopater er specielle, ikke? Kvinden, der er blevet bundet fast og slået ihjel her, kan du gøre os den tjeneste og tage videre nu? Du skal ikke blive her mere. Hvis du vælger at tage videre, kan du så gå op i rød? Det kan være, hun stadig er meget fastbundet her. Hvis gerningsmanden ikke er fundet, gå op i rød. Ham, der har gjort dig ondt, hvis han ikke er blevet fundet og straffet for det, han har gjort, så gå op i rød. Han skulle leve. Ja, og der er også noget, der kunne tyde på, at det var den anden, ikke? Altså, jo. Det er sådan lidt, og det er jo det med det her. Man kan aldrig blive så helt sikker på tingene, selvom man er noget så langt på teknologien. Vi kører noget spilbox-session igen. Jeg fortsætter, at det her rum, de syrer ikke i, dem der er tilflugt sig selv. Ja, det er det, de er. Deres tilflugt sted. Ja. Vi kan også tage den her, der hedder White Noise. Hvad er det,
Det ser fint. Det ser jeg bare lukke. Ja. Er det sådan en igen, ikke? Jo. Ja. Jeg tror ikke, det retter hedder Nick. Og så har vi jo Alex, Alexander, Kim, Jon, Nick. De sagde vores navne tidligere. Kan I gøre det igen? Hvad? Hørte I det? Ja. Drengen sagde, lad være, det gør ondt. Er det kvinden? Ja. Nej, det er drengen. Er Buller? Ja, Buller her igen. Er Buller kommet tilbage? Ja. Min hår rejser sig også igen. Nej. Sådan her. Buller, ja. Buller, ja, gå over, yes. Prøv lige at gå to måler ned til bamsen. Prøv at gå ned til bamsen her, nu kan jeg to måler. Er du her, Buller? Og læg den dernede, Alex Bøge. Buller, min dreng. Kan du gå over til bamsen, og så tage fat i bamsen? Ja, prøv at tage fat i bamsen. Det er rigtigt. Prøv at tage fat i bamsen. Som I kan se herinde, der går K2-målerne altså mere end op. Da vi ankom til stedet, følte vi også, at det var mest hen, energien var. Og det er faktisk sjovt, fordi nu er vi færdige med liveshowet, og nu har vi alle sammen 4G-net igen. Det er lidt spøjst, ikke? Jeg synes nogle ting, tilfældigheder, de rammer lidt for sjovt nogle gange. Jon, har du noget, du vil spørge om, Jon? Kan du fortælle os igen, hvad det var, der er sket? Om du var druknet ude på søen? Ja, han sagde ja. Og vi gik op i rødet med det samme. Gik den op i rødet med det samme? Ja, ja, vi gjorde. Ja. Ja. Kan du ikke komme videre? Sidder fast. Sidder fast? Ja. Kan vi hjælpe dig? Jeg synes, det er helt andet mørke, der har lagt sig. Hvis der er noget ondt, der ikke skal være her, så går du rød. Gerd. Rød. Fint. Er det lige rød? Dan. Dan? Dan. Ja. Dan, var det dig, der tog det ud herinde? En overdosis. Var du her under kongens tid? Nej. Jeg synes, det siger både jeg og nej. Prøv at lægge mærke til K2-måleren, fordi hvis den bliver gul, er det nej, og rød er ja. Ja. Hvis du er ond, så viser det på K2-måleren, den sorte boks, der ligger ved bamsen. Du er ond. Ja. Du skal blive her, når vi går. Vi vil ikke have dig med hjem. Vi fordriver dig. Ja, der bliver også rød. Læg nu mærke til farverne. Rød er ja, gul er nej. Og det var meget kraftigt, det. Ja. Damen, der blev voldtaget og slået ihjel. Kan du tage videre? Kan du vise os, at du tager videre? Hun vil ikke videre. Hun vil simpelthen ikke videre. Den bliver gul. Ja, hun bliver ved med at vise mig det. Ja. Er det fordi, at der er gerningsmanden ikke har fundet? Nej. Nej, det er ikke derfor. Vi prøver at gå to måler. Gul betyder nej, rød betyder ja. Ja. Og sådan... Det kan være potato på tarv. Men ifølge det skulle det jo være intelligent at svare, fordi at vi får noget intelligent tilbage. Det er sagt, og de ord, vi også får med vores bøvleboks. Lydene, de passer faktisk også okay med jer nej på den. Så. Men det var simpelthen, det var spooky for den her gang her. Vi har hånd i næste uge, ude i Bagsvær. Der er 20, der har vist interesse.
Vi håber, at I vil komme med og møde os, og vi vil også gerne møde jer. Se om vi kan få nogle fede hånd sammen. Det kan være, at I kender nogle steder, og vi kender jo ret nye. Så hvis I har et fedt sted, så kunne det være rigtig lækkert, at vi kunne komme med. Og husk, det kan være, at vi tager hug igen, så hvis I en anden gang har et spørgsmål til, hvad vi skal spørge dem om, så skriv det i kommentarerne inde på siden. Tak for denne gang. Tak for denne gang. Vi ses.